Så. Hvad laver man, en video, eller laver man en video? Jeg begyndte at lave video igen. Velkommen til. Husk at subscribe. For hver sub, så bliver bedre. Guys, han lavede lidt drive for first try. Jeg kan lige åbne den. Ja. Fortæl mig. Det er hash. Nej, ikke det ikke. Jo, fortæl mig hash historien. Jeg ved det ikke endnu, så var lige. Cut. Nu er så for. Markus her, han skal lave nogle tricks for mig i dag, fordi det kan jeg ikke. Vi går ind og ser en spil Fortnite. Han trykker meget. Lad os se. Jeg er faktisk retired professional. Guys, han er faktisk et pro-spiller, ham der. Er du god til spil? Ja, mega. Jeg er professionel. I bare tjekke min Fortnite tracker. Jeg har set dig i Judiks video. Har du set mig i Judiks video? Ja, jeg har. Han er allerede bedre end jeg. Det er så sgu ikke for lang tid. Hvad siger du? Jeg har 15.000. Hvad hedder I på YouTube? Alexander Husum. Jeg mangler 97 subscribers. Gå ind og subscribe til ham. Hans link kommer til at være i beskrivelsen. Eller linket i beskrivelsen, guys. Damn, son. Ved du hvad, jeg skal lige på. Ved du hvad, jeg lige lave en web flat med en hånd. Årh. Hedder jeg. Shit. Hold da kæft, han er bare godt for ham der. Heller ikke vise for meget navnet, fordi jeg bliver ikke betalt af dem. Hop nogle jumpboxes. Jeg skal ud og hoppe nogle resiboxes. Hvad var det der? Det var ret sygt. Jeg tør det. Det? Så det, Markus? Nej. Det var faktisk ret sygt. Ja, jeg hvad betyder det? Det betyder, Markus, han er ikke corona. Som Jonsson, find ham lige på Instagram. Find ham lige. Ej, for jeg har en notice på. For os. Og den der sang her, den giver mig copyright. Fuck! Rocket League musik. Rocket League musik. Det lyder godt. Er I godt? Det er vibes, det. Det var rimelig fucking god. Jeg kan ikke finde den, jeg tror, jeg slipper det der. Det er kind of nemt. Følg min Insta her. Jo. Følg min Insta her. Nej. Jo. Jeg har forkert. Nej, det er den rigtige. Let's go. Vi kan gerne have dig til at lave det over boksen, men du gider ikke. Nej. Jo, tag din kneepads på. Det er kneepads. Det er ikke min. Jo, det er så. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis det er en counter-leje. Oi. Hvis du skal bruge nogle nye dele til løbehjulet. Løbehjulet. Er det overhovedet et ord? Ja, glem ikke at købe jeres dele hos de bedste af de bedste. Hvad siger du til mig? Simon.jon. Jeg troede lige, fordi det er min ringefinger. Skal du banke eller hvad? Skal du tæs? Det er der, når man finder ud af, at man er sådan meget lille i forhold til mig. Wow. Ej, okay, du kunne godt lide at træne ham. Nej! Hvad er det for noget musik? Åh, oh, det er snakker. Han gør det igen. Bro, bare op. Jeg går. Hvad siger du? Nice. Wait. Slap af, det er ikke længere. Jeg er lige for 60. Det var varmt det der jo. Det var varmt det der jo. Jeg har været der igennem lang tid. Det var bare en cola. Wel, we gaan er vandaag vanuit dat dat elementen zijn die terug zullen kunnen komen. Hier feesten.
Okay, jeg laver den her klar. Okay. Og vi nåede den. Kan jeg backflip nu? Vil du? Nej. Det er jo... Men jeg har det bare. Du har gjort det før. Ja, men nu er det pludselig. Jesus. Gør det bare lidt der bag. Let's go. Var det ikke bedre? Outro.